fødselsdag i dag. Ja, det synes jeg er meget godt. God dag, fordi jeg har fået en masse gode gaver. Men jeg har fået en telefon her, ikke? Så. Den kom sgu lige løs, altså. Det er ikke noget, der vil være. Men, ja. Hvad fødselsdag i dag? Please, gå til og lykke i chatten. Og jeg vil gerne sige tak for god respons. Og så vil jeg gerne sige tak for min venner på sin video. Og sådan en video. Smid et like, hvis du synes, det er fedt, jeg har fødselsdag i dag. Og vi...